Hej og velkommen til den her tutorial. I dag der vil jeg prøve at vise, hvordan man skiller sådan en gammel Game Boy DMG 01 ad, den gode gamle grå klods. Den her har haft nogle år på banen, så den har fået nogle skrammer og en del snavs. Og så desuden så kan man se, så mangler den faktisk også nogle af linjerne på skærmen i begge sider. Så det vil jeg også vise, hvordan vi får fikset. Det vi skal bruge for at fikse den her, det er en driving skruetrækker, den specielle Nintendo skruetrækker, en Philips skruetrækker, en ganske almindelig stjerneskruetrækker, og så en plastikspattel. Så lad os komme i gang med det. Først skal vi lige have batterierne pillet ud. Der sidder nogle skruer herinde i begge sider, som vi skal have ud for at kunne få åbnet hele skallen. Så det vil jeg lige starte med. Og så skal vi bruge vores driving. Der er 6 skruer. Der og der. Så, og lige sørge for at lægge dem et sted, så de ligger for sig. Så kan du egentlig langsomt åbne Gameboyen op. Og der er faktisk kun et kabel, som forbinder de to dele. Og der kan du lige tage med fingeren, lige trække den ud en gang. Og så, det var egentlig det, for at skille det med. Det første vi kan gøre, det er lige at kigge på bagsiden. Der er, skal vi se om jeg kan huske, 4 skruer, og der skal du bruge den almindelige Philips skruetrækker. Der er en der, en der, en der og en der. Så det er bare at komme i gang med. Dem lægger vi lige for sig selv, sådan så de ikke bliver blandet sammen. Så kan vi lige tage vores plastikspattel og få løftet lidt op i printpladen her. Lige tippe den en gang. Sådan. Jeg er sikker på, at den har givet slip hele vejen rundt. Og så kan vi egentlig løfte den op her. Det sidste vi lige skal, det er at vi lige skal løsne printpladen. Den er egentlig bare trykket ned. Så den kan du lige løfte op med fingrene her. Og så har du egentlig hele det stykke herude. Så er der 4 nye skruer. Det er også stjerneskruer, der sidder her på pladen. Det er der, hvor spillet det glider ned i. Og der kommer tænd- og slukknappen ud. Den skal vi alligevel have ud. Så, og dem lægger vi jo selvfølgelig også lige for sig selv, så vi ved, hvor de hører til sammen på pladen her. Så er den næsten klar. Vi skal lige have pillet de her batterikonnektorer ud. Det er egentlig rimelig simpelt. Lige tage en skruetrækker eller noget spids og lige trykke ned. Jeg skal se, om vi kan få den til at zoome ind en gang. Der sidder også nogle modhager lige her. Hvis man lige trykker ned på den, trykker fremad, så kan de lige tages ud med hånden. Så det skal vi lige have gjort ved alle tre så. Så er bagsiden næsten klar. Det sidste vi lige skal gøre, det er, at jeg vil gerne gemme serienummeret. Jeg vil gerne gemme serienummeret, som den er bagpå. Så det vil jeg lige prøve at se, om jeg ikke kan få pillet af på en pæn måde med min kniv her. Jeg kan godt drille lidt. Jeg er lidt forsigtig. Så. Det gik rimelig smertefrit. Og så er den egentlig klar til at ryge i sæbebad. Så var der lige forsiden, vi skulle kigge lidt på. Der skal vi være lidt mere forsigtige. Der har vi, jeg mener det er 10 skruer, vi har, der skal ud. Det er alle sammen stjerneskruer. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja. Dem samler vi også lige på de. Man kan lige så godt samle det i bunker, så er det de samme skruer, der kommer tilbage i de rigtige steder. Hvis den ikke har været skildret før, din Gameboy, så rundt i skærmen her,
der er den klistret fast med en tapekant. Så skal du lige ind, så du kan faktisk lige høre, at den begynder at give sig den. Jeg plejer lige at bruge en plastikspartel heroppe. Man kan faktisk høre, at den begynder at give slip. Så. Ikke bare rive til, fordi så ender du med at rive skærmer alt af, og så virker din Gameboy faktisk ikke længere. Lige sidde lidt med det og være lidt forsigtig. Oftest kan man lige komme til at kigge ind og se, om man har fået skærmen med. Der slap den faktisk. Se. Så ser den jo faktisk fint ud. Nogle gange så bliver det en sort gummikant her siddende, og den hører faktisk til lige under her. Bare lige hvis man ikke er klar over det. Den ligger og trykker på det kabel, som sørger for, at der er linje på skærmen. Det næste vi så skal gøre, det er lige at tage alle de her gummiknapper og plastikknapper og hvad der ellers er i sådan en. Og lægge dem til side. De skal også med i sæbebadet. Så er der den her klisterkant her, som jeg nævnte, skærmen har fast i. Der skal vi lige jævne under med en kniv eller noget spidst. Vi har løsnet den, for den vil vi jo egentlig gerne have med over, og vi har vasket Gameboyen. Så lige gå ind under der, og så bare trække den med i. Og så lægge den i stedet, hvor den ikke får sand og støv og hvad der ellers skulle komme til den. Det sidste der lige er at gøre med, man kan se hvor beskidt den er nede i knapperne, den er rigtig godt. Det sidste vi gør, det er lige at putte glasset ud. Det har jeg alligevel tænkt mig at sætte et nyt et på, som er fint. Så det er egentlig lige at trykke indtil den lim den er sat fast med, den begynder at give efter. Så. Og så er den her del jo egentlig også klar til at blive vasket. Der var jo det her med at den ikke vil vise linjer, eller vise billedet på hele skærmen. Og det skal vi lige have gjort noget ved. Og der har jeg heldigvis lige sådan en gammel Gameboy, hvor jeg kan kaste nogle batterier i. For vi bliver nødt til at se, hvorhen det er, mens vi gør det her. Hvorhen det er linjerne, vi mangler. Så vi lige skyder nogle batterier i den, og sætter skærmen tilbage i. Så vi kan få noget strøm på den. Skal vi se, om vi kan... Jeg kan faktisk se, at det er rigtig mange, det mangler. Nu skal jeg se, om jeg kan få den til at vise det her. Hvis den bliver fokuseret lidt. Der. Jeg kan faktisk se, hvis jeg trykker her, lige så stille på kablet, altså, så kommer nogle af stregerne faktisk igen. Det man kan gøre for at løse det, det er at bruge en lodkolbe, og så langsomt køre den langs kablet her. Og så skulle lodningerne inde i vores kabel her forhåbentlig skulle de gerne samle sig, så vi kan få et fuldt billede på. Prøv at se, hvis jeg trykker herud, der begynder den også at vise lidt. Så lad os prøve at se, om vi ikke kan få gjort et eller andet, så de her de kan komme i. Og det her det kan tage rigtig lang tid. Andre gange går det hurtigt, og nogle gange så tager det altså bare rigtig, rigtig lang tid at få den til at sidde. Fordi så når du endelig tror, du er ved at have det, så slipper nogle af de gamle ladninger igen. Så der kan vi egentlig bare langsomt begynde at køre her. Og jeg behøver ikke engang at trykke på kablet faktisk. Altså jeg kan bare holde den lige omkring. Jeg kan se, min lodkolbe var ikke helt varm op endnu. Man kan faktisk se, at mange af linjerne er begyndt at komme igen.
Men det her det kommer til at tage noget tid, så jeg vil så vælge at ikke filme det hele, men så vil jeg vende tilbage, når jeg forhåbentlig har fået alle skærmene på. Eller alle stregerne har fået dem til at sidde der, ikke? Så, jeps. Så har jeg fået løjet alle sammen, eller løjet hele kablet, så alle linjerne er tilbage, som de burde være. Så nu kan vi egentlig begynde at samle Gameboyen. Jeg har fået vasket alle delene, som vi skildrede tidligere, så nu er det egentlig bare samme proces, bare den anden vej. Lige inden vi går i gang, så jeg har i hvert fald lige i det her tilfælde, jeg kommer til at sætte nogle fedtfingre over skærmen. Der har jeg sådan en lille fiberklud her, så jeg lige får tørret ren, fordi det er altså, det er træls at få lukket det hele, og så er der fedtfingre ind under skærmen. Så lige sørg for at få den ren en gang. Det næste der så er, det var den her gummi bare pind et eller andet, der faldt ud, som skulle ligge hernede. Nu har jeg altså ikke mere klister på, men der har jeg heldigvis der har jeg sådan noget dobbeltklæbende, noget som jeg lige kan bruge. Det er ikke nødvendigt at få lim på, men eller få at den hænger fast. Men så skal man bare sørge for, at den ligger ordentligt, når man lægger hele printpladen her tilbage i huset, eller i skallen, ikke? Så jeg starter lige med det lige, for at sætte den her ting på, hvis jeg ellers skal få det her til at slippe en gang. Nu putter jeg lige den anden ende. Nej. Nu er det bare rigtig irriterende. Sådan der. Så er jeg klar til at lige få det vi så skulle til. Nu har jeg lagt den her gummi plastikplade på. Så skulle vi lige pudse glasset, sådan så der ikke er nogen fedtfinger på, og bare trykke lidt til. Der skal meget til før, at der sker noget, eller går noget galt med den her. Så er den jo egentlig fin og klar til at blive monteret. Og så har jeg fået vasket alle de dele, som var. Og nu kan man tydeligt se, at den er blevet meget, meget pænere, ikke? Jeg bruger en tandbørst, når jeg skal gøre dem rene, fordi jeg kommer godt ned i, især lige her ved højtaleren. Og den skåner også skriften. Hvis man bruger en skuresvamp, så har jeg prøvet, at man kommer til at rive den ud. Så nu ser det jo nærmest nye ud. Så det skal nok blive rigtig godt. Jeg tænker at starte med bagsiden her, og få gjort den til. Det første vi gør, det er, at vi lige skal montere det her stålcover igen. Og det er egentlig bare at lægge det ned, og der havde vi jo 4 Philips skruer til. Skal vi se, om vi lige kan finde den rigtige. Det var ikke det. Så må det jo være den her. Så det er lige det første, vi kan starte med at sidde fast. Så det næste vi gør, det er, at vi skal have sat de her batteriholdere i. Der skal jeg lige se, om jeg kan komme i tanke om, hvordan det nu er, de skal sidde. De skal sidde modsat af hinanden. Sådan her. Og der skal du bare sørge for, at den flip der her, den kommer ned og låser og sætter imod. Og det vil den komme til, når jeg gør. Skal vi se, det var her. Den skal så sidde her i. Må det være. Det kan passe. Nej, det kan det ikke. Det kan det simpelthen ikke lige. Det kan man sgu gøre, fordi det var den forkerte, jeg havde. Og så giver det jo mere mening. Sådan der. Så du lige har knækket den mod midten, åbenbart. Ned og klik den først. Og så er det jo så modsat herover. Der skal du så... Jeg kan desværre ikke blande dem en gang til. Igen med den her lille... Nogle gange så har man kommet til at trykke dem, mase dem hele den. Skal jeg se, om vi lige kan få den til at zoome fast her. Nej. Der. Så bliver de mast helt den, de her mod her. Og så lige trykke dem lidt ud, sådan så de kommer til at holde sig fast, når de bliver trykket ned i Gameboyen. Så. Og så den sidste, det er jo så heroppe. Det er ikke lige nemt altid. Så sidder de egentlig
egentlig, som de skal. Det næste vi skal gøre, det er jo så, at vi skal have sat hele det her printplade stykke i igen. Og så skal man lige starte med at tage den aflange print og lægge ned i hakket her. Lige virke det lidt, så skal det nok sætte sig fast. Og så sørg for, at de 2 batteriholder du lige liner op i de slisker eller de huller, de skal ned i. Og så er det egentlig bare lige at give den et lille venligt tryk. Vi skal så lige huske det her, at der er jo en tænd- og sluk-knap, som skal være med. Og den skal du egentlig tage med den her lille vinge her, den skal være ned i. Så hvis man lige løfter lidt op i printpladen, så kan man faktisk lige køre den ned. Og så sidder den der egentlig. Og så lige tjekke, at den selvfølgelig virker. Der er sådan en lille pind på printpladen, den lige skal have fat i, som er den, der sørger for, at det klikker. Det næste, det var de 4 skruer, som blev skruet i. Der var her, og der, og der. Så dem skal vi lige have sat i også. Så er der egentlig ikke mere, vi kan gøre ved den her lige nu. Så kan vi begynde at koncentrere os om forsiden. Det første vi skulle have, det var det her stykke plastik her. Tape er det jo egentlig, som vi lige skal have lagt ned i. Og det skal så være med et hul oppe i hjørnet, som passer med den her. Eller en lille indhak. Og det er der også på den anden side her, som passer med her, hvor dioden er. Så hvis man lige sørger for at lige lægge den cirka op omkring, så kan den næsten ikke komme til at ligge forkert. Så skal vi have nogle knapper i. Hvad har jeg lige? Den kom lige flyvende. Der har vi jo alle dem her, det er jo ikke så mange. Så det er egentlig bare at plotte dem i, som de passer i. Og så sørge for at få de her gummimembraner, gummidippedutter til at sidde. Der er lige sådan nogle huller, så de skal bare lines op med de her små pinde, som stikker op. Så er det næste, det er, at vi skal have printpladen i, og lige tjekke efter en gang, at der ikke er nogen fedtfinger eller noget, når man begynder på det. Der er sådan en lille, ved højtaleren, en lille træk, der er sådan en lille pind, som lige viser, hvordan den skal sidde nede i kassen, og den skal så falde ned i her. Så hvis man lige sørger for at lægge den i først, så den sidder der, så kan man egentlig styre hele printpladen ind. Og den plejer egentlig at falde sådan nogenlunde i selv. 10 skruer, dem har vi her. De skal bare i igen. Og nu kan jeg jo lige vise hurtigt, hvorhen der er nogle runde cirkler omkring alle stederne, at de skal i de her skruer her. Og der er også vise, hvor de bestemt ikke må gå i, fordi så får du den lige ned igennem LCD'en eller igennem skærmen, og det duer jo ikke. Så 10 skruer, det får vi lige sat i. Så tør vi lige skærmen en ekstra gang, for jeg ved i hvert fald, at jeg fik sat nogle fedtfinger på, da vi skulle gøre det. Jeg har besluttet mig for at bruge det samme glas igen, og ikke tage et nyt i brug, fordi jeg synes egentlig, at det var faktisk okay det her. Det var altså ikke så galt, som det kunne være. Så det synes jeg lige så godt kan vælge at genbruge, så der er så meget af det originale på den som muligt. Så lige sørg for, at der ikke er støv på indersiden eller fedtfinger. Og du har en ren kant hele vejen rundt, så lige ved det her tilfælde, der har limen så valgt at blive siddende på skærmen, hvilket var utrolig lækkert. Det plejer jeg altså altid at sætte sig af i selve Gameboyen. Så her der kan jeg bare genbruge den lim, som egentlig sidder på. Og så lige sørge for at trykke hele vejen rundt i kanten, så limen lige får ordentligt fat igen. Og så sidder den jo egentlig bare rigtig fint det der. Det sidste der gør, det er jo egentlig bare at samle dem og få den lukket. Så der er det bare lige at tage fat med, når kablet her skal sættes i, så lige tage fat med 2 fingre, så man lige får trykket indenunder, når den skal sættes op i det her stykke heroppe. Så skal jeg se, om jeg kan holde den på en måde, hvor man kan se det. Ups, der er den, sætter den fast. Så er det bare lige at, der, og så lige trykke op en gang, lige indtil den støder på noget modstand. Og så sidder den derinde. Så skal vi have den
Så er det bare at lukke den. Du kan ikke rigtig komme til at ødelægge noget på det her tidspunkt her. Så det er egentlig bare at sørge for, at de får dem til at sidde sammen. Det kan godt lyde lidt voldsomt, men den skal nok kunne klare det. Så er det jo egentlig bare de her 6 driving skruer, som der skulle sættes i. Der og der. Så, det var faktisk det. Så det sidste, der er tilbage, det er jo egentlig... jeg mangler lige en ting. Jeg havde jo taget det her serienummerklistermærke af. Det bliver jeg lige nødt til at få sat tilbage, så den ser så rigtig ud som muligt. Der. Så ser det bare. Den ser utrolig godt ud. Vi kan lige få gøre det sidste, som er at lige tjekke eller teste, om alt det virker. Så vi kan lige føre et par batterier her i. Og lad os da håbe på, at det virker, så jeg kan skulle smadre noget, det skulle undre mig. Og der er ikke nogen linjer eller noget, det hele det ser ud til at spille, så lad os prøve at få et spil i. Darkwing Duck. Fantastisk spil. Billede på skærmen. Og mere billede. Og lyd. Det ser umiddelbart ud, så det virker jo. Start virker i hvert fald. Jeg går ud fra, at det hele det virker. Det skulle undre mig, hvis noget var gået i stykker. Så det var egentlig det. Så håber jeg, I kan bruge den her guide eller tutorial til at få skilt jeres egne, hvis I vil reparere et eller andet, eller bare have den gjort pænt og rent, så hvis den skal sælges, eller hvis den har været i mudderpyld, hvad ved jeg. Så ellers må I skrive, hvis der er noget, I går i stå med, så skal jeg se, om jeg ikke kan hjælpe jer engang. Det var det. Hej.